det, vi har valgt, fordi vi er meget alternative, og vi er meget innovative, og vi er også rigtig meget kreative. Og det vil vi gerne præsentere for lige om lidt. Vi er en lille projektgruppe, som har fået nogle fantastisk gode idéer, som egentlig udspringer af, at vi nu har fået en super lækker cykelsti, som forbinder Øresund og Humlum. Eller Humlum og Øresund, alt efter hvordan man ser på det. Men en super lækker cykelsti, som gør, at det nu er sikkert at bevæge sig langs A11, mellem de to lækre punkter med lækker natur, nogle dejlige skønne områder. Det har vi lyst til at markere, og vi har så, Frank har på tidligere tidspunkt har fat i kommunen og sagt, hey, skal vi ikke lave noget sammen omkring det her? Og det var der ikke en helt stor interesse i på det tidspunkt. Den tanke, den på en eller anden mystisk måde, så svæver den en lille smule omkring Humlum. Og der var også nogle nørder med, der tænkte, det var sgu da en fantastisk god idé, han har fået derfra. Den er vi der med på. Og den rullede lige stille ned omkring Øresund også, og vi fik beboerforeningen hernede også involveret i det her. Og så har vi sat os ned som nogle frivillige nørder, ikke fra en forening, men fra en masse forskellige, eller tre forskellige foreninger, for at lave et rigtig lækkert arrangement, hvor vi virkelig får markeret den her nye cykelsti, og hvor lækkert det er at bo her i den her side, eller den her ende af kommunen også. Så vi har lavet et lille arrangement, der løber af stablen den 11. august. Vi har faktisk været lidt friske, og så kaldt det en folkefest. Det behøver ikke at udelukke at have noget med løb, gang og cykling og alt muligt idræt at gøre, men det har vi så puttet ind i det, fordi at vi skal have involveret den her lækre cykelsti, vi har fået. Vi er også gået i dialog med Vejdirektoratet, som egentlig har cykelstien og står for alt det her, og hører dem, hvad er jeres tanker omkring den her cykelsti? Hvordan har I tænkt at markere indvielse af den her? Det vidste de sådan set ikke rigtig lige. Først så skulle den lige være færdig. Der er lidt uforudset problemer med ro omkring noget bane og sådan nogle ting. Men det er de ved at have styr på, og vi har så fortalt dem, at vi har lavet det her super lækre arrangement, der er lige nøjagtigt markerer åbningen af den her fine cykelstige. Og vi har tilbudt dem så, at hvorfor ikke hoppe med på vognen og så lave den officielle indvielse samme dag, som vi laver det her arrangement. Vi kommer med alle de glade mennesker, den store opbakning. Vi laver noget oplysning omkring en masse pressedækning og en hel masse andet. Og det er nemt for dem at få som et projekt, at sige selvfølgelig, det er det, vi skal. De skal egentlig bare møde op midt på, som vi kommer tilbage til lige om lidt, og være der, og så markere det på den måde, som I nu skal, med de regler, procedurer og ting og sager, som vi har. Det er sådan set det opsættet. Det var den 11. august, lørdag den 11. august, 10-15. Det vi har gjort, det er, at vi har lavet to punkter på verdenskortet, altså Humlum og Øresund, og det er to startsteder, eller to vendepunkter, hvis det er det, man vil. Vi starter fra begge ender kl. 10, i håb om, at vi kan få nogle gode, markante lokalpolitikere, henholdsvis fra Humlum og fra Thyholm hernede, til at starte det. Så bevæger hele bundetoget sig på samme tid imod hinanden fra begge ender af, og så mødes vi, populært sagt, på midten. Det svarer til resteplads, eller det område heroppe på bakketoppen, hvor alle maskinerne holder til, mens de er bygget. Det er lige nok i midten. Og lige der skulle vi gerne møde. Og hvis Vejdirektoratet er med på ideen, så står de deroppe med en rød snor henover og en stor saks, eller hvad du lige finder på. Og så er vi i gang. Det var den store tanke. Så fortsætter man henholdsvis mod syd og nord. Så alle de her folk, der startede Øresund, fører sig ned mod Humlum og omvendt. Og i begge de punkter her, der vil vi lave noget torvestemning af en eller anden art. Med noget grill, der vil være noget levende musik, der vil være noget festlige indslag, der vil være alverdens ting. Vi har en masse klubber, foreninger i spil i begge ender, og så sandelig også midt på, som de får muligheden for at komme ned og præsentere de nye laver. Det kunne være kajakker, det kunne være dykkere, det kunne være dansere, det kunne være alt muligt spændende. Eller det er alt muligt spændende. Men vi er jo faktisk kun 3 uger inde i processen. Det er gået rigtig stærkt der. Men vi har rigtig mange tilsagn og deltagelse. Så det her, det bliver en folkefest. For de hardcore folk, der vil lidt mere, så laver vi så muligheden for at lave trial ude langs vandkanten. Og som Karsten sagde lidt tidligere, så har hver borger i en stor kommune 6 meter strand. Så der skal I lige ned og lige markere, hvad det er, I ejer af strandbredden. Så kan I lige gøre, mens I snupper de 21 km, hvor meget det bliver til. Så der bliver mulighed for en trial, eller en halvmarathon også, i det her projekt. Men det er vigtigt at sige, at det her, det er ikke et idrætsarrangement. Det her, det er en folkefest, hvor man kan tage sin barnevogn, sin babyjogger, og man kan tage sin trehjulede cykel, eller sin mountainbike, cykelturen,
man tager sin løbesko, hvis man er til det. Så bedstemor med dem i kørestolen? Det kunne man godt, og suse med og løbe. Og man kan også tage det stille og roligt og så gå turen med børn eller med sig selv. Og det vil vi også lave lidt mere gimmick ud af lige om et øjeblik. Ideen er, at det her det er non-profit. Der er ikke nogen, der tjener penge på det her. De tre foreninger, der nu går ind i det her, løbeklubben og de to borgere, der går foreninger, det er ikke med fortsat for at skal tjene nogle penge på det her. Det skulle gerne bare balancere i nul. Og det er der mange, der tvivler på, at det ikke lader sig gøre. Men det vil vi så vise dem, at det kan det rent faktisk godt. Så det er vores mål med det her. Ja, transport imellem. Det er rigtigt, ja. Og for at gøre det også lidt anderledes, så har vi allieret os med Minnesund Færgedag, som vil sejle fra Struer og her til Rundhavn. Tur og retur i løbet af dagen fire gange, hvor man har mulighed for at booke en billet og så hoppe på færgen. Eksempelvis, man kunne være bosiddende i Struer, så kunne man tage sin cykel og hoppe på færgen. Så vil man sejle herop til Øresund, så kan man opleve alt det, der foregår herop. Så kan man hoppe på sin cykel, og så kan man cykle lige stille og roligt ned til Humlum, se alt det, der foregår der. Og så kan man hoppe på sin cykel, ja, så cykler man selvfølgelig tilbage til Øresund og tager færgen hjem. Men altså, så kunne man cykle til Struer og sige, det var det, jeg skulle i dag. Så den har vi også lige fået med ind, som også noget nyt og anderledes og spændende. Så vi har transport på vandvejen, og vi har på Asolvejen, og vi har på sandet. Vi kan næsten ikke bygge mere ind. Og vi har på togbanen også. Det er rigtigt, ja. Toget har vi også. Ja, okay. Den har vi også brugt. For også at gøre lidt anderledes ud af det, sådan noget traditionelt noget, så har vi allieret os med Humlum Kro. Og Tony dernede, han laver tre typer picnic-kurve, som man kan booke, når man ligesom siger, jeg vil gerne på det arrangement, jeg vil gerne booke min færgebillet måske. Men man kan også booke sådan en picnic-kurve. Der er til to personer, populært kaldet kærestekurven allerede nu. Der er til enkelt præstation, og så er der en familiekurve, hvor der er både til børn og voksne, som man så kan booke ind på den her portal og få bragt ud. Man kan simpelthen bare sige, jeg vil gerne have den klokken 11, og jeg vil gerne have det nede på vejkrydset dernede, og så er det der, den er. Så kan man sætte sig der med sin familie og nyde sin bil. Det er der sgu ikke nogen, der har prøvet før, så det skal vi selvfølgelig også prøve. Super. Der er også et andet asset. Vi har fået lavet en trøje. Det går så stærkt, det er den. Trøje er simpelthen ikke noget trygt endnu. Men der kommer det her super flotte logo på hele ryggen. Og nu har vi bevidst ikke sat et årstal eller noget på, fordi vi tænker lidt, måske hvis det er det, når nu det viser sig, at det er lidt en succes, jamen så er det måske noget, man kan gentage næste år eller næste år igen og sådan noget ting. Og så kunne man, det bliver jo et samleobjekt på et eller andet tidspunkt, så kan man få sin veterantrøje. Men det her super flotte logo her, det kommer på trøjen, og den kan man så vælge at tilkøbe, når man melder sig til arrangementet. Og den har vi en idé om, at vi hjælper nogle sponsorer, som vi er i hård dialog med i øjeblikket, og de kan få prisen helt ned på latterlige småpenge, sådan at hele familien kan få råd til at købe sådan en trøje, så vi rigtig får det her folkefest ud på cykelstien mellem de her to lækre punkter. Det er de store linjer omkring. Og vi har jo Lydens By, dem er vi i dialog med. Noget af det, vi måske godt kunne tænke os, det var en måling på den her cykelstien. Dem, der har lagt mærke til cykelstien nu, der er rigtig mange, der bruger den. Jeg tror, at de sidste halvår, der er flere, der har cyklet mellem Struer og Øresund og Humlum, end der har været de sidste 10 år, tror jeg. Der er rigtig mange, der benytter. Så vi har tænkt på, at vi kunne lave en tælling derude med noget lyd, et eller andet, midt på ugen. Så det er lidt de ting, en af de bolde, vi har spurgt Lydens By, om de kunne hjælpe med. Men de kunne lave sådan en tælling derude med noget lyd. Yes. Har vi afsløret det, vi vil afsløre, eller er der nogle spørgsmål? I skal bare byde ind, hvis jeg er noget kreativt, ikke alt for snedigt, så langt er vi jo ikke ind i processen, men, og dog. Jeg vil sige, at der er blevet afholdt to koordinationsmøder i tre foreninger, og så nogle forskellige aktører, eksempelvis med Sund Færgelag og Kromanden. Men på to møder har vi faktisk turet og kastet os ud i det her, og præsenteret det for jer nu. Vi tror så meget på det, at vi faktisk har inviteret pressen til at komme og forhåbentlig lægge det op på en masse sociale medier. Så må vi så se, om vi kan få bukserne til at bære det her. Jeg håber vi virkelig, vi kan. Det skal I selvfølgelig hjælpe med at få det til at fungere. Vi tror i hvert fald på det. Vi har det et hængeparti. Vi mangler nogle tilladelser. Ja. Så den trækker vi for hver eneste dag, om de nu kommer. Og det er både for vejdirektoratet og for kommunen. Der skal give de her til,
men vi er i tæt dialog med dem hver eneste dag for at få de her tilladelser. Frank, vi har set en hel masse om det her. Jeg har hørt lidt om det. Hvad er I her gang i med store kommuner? Så vil de ikke rigtig være med til noget? Jo, men det tror jeg godt, de vil. Men det tager jo det her bureaukrati, det tager jo lidt lang tid ind imellem. Og nu har vi arbejdet på det her i 3 uger, og vi arbejder hurtigt. Så vi kan ikke helt forstå, at de ikke kan komme ud af røret og virkelig komme i gang. I takt med, at de ved, at den er færdig i broen om nogle få uger, så burde de også være indse, at der skal holdes et eller andet. Så derfor har vi spurgt dem, om de gerne vil være med. Og nu har vi valgt at holde den i august måned, så vi håber på at kunne få en tilladelse til at holde den i august måned. Ja. Det ville jo være dejligt med tilladelsen, de var på plads inden den tid. Ja, det er også derfor, at vi har måske været lidt forsigtige med at melde noget ud, at vi arbejder på det her. Og det er selvfølgelig derfor, vi har kaldt til vores pressemøde i dag, og i håb om, at nu var vi her. Og måske kan presse lidt på den her måde også. Jo, men det kan godt være, at det hjælper lidt, når vi lægger noget ud på de forskellige medier. At nu opdager de, nu er der til alvor, nu skal vi til at gøre noget. Skal vi ikke håbe på det? Jo, og vi er jo klar. Vi er klar til festen. Og vi har alle aktører i spil, så vi venter bare på at kan sætte kryds ved den også og komme videre. Har I fået sponsorer nok til, at I kan lave en gratis arrangement? Ikke helt endnu. Vi arbejder på det. Altså som sagt, vi har kun arbejdet på det her i 3 uger. Så vi er travlt. Vi har sendt ansøgning ud til nogle stykker. Og jeg begynder at rykke for dem igen i morgen. Jeg har lige haft aften på andre arrangementer, der har hængt mig lidt. Der var lige noget andet også, og der er noget arbejde, der skal passes. Så der kommer en weekend, og der skal selvfølgelig arbejdes med det her.